Elsker du Nutella? Så skal du se med her. Jeg vil lære dig at lave hjemmelavet Nutella med kun 2 ingredienser. Lad os komme i gang. Du tager nogle hasselnødder og rester, og i dag bruger jeg kun 100 gram, så vi laver en lille portion. Du kan også vælge at lade være med at riste, men jeg synes, det giver en lækker smag. Herop. Vi skal hakke dem til fint hasselnødder. Så skal vi bare blende. Jeg har brugt kun 100 gram hasselnødder, cirka 60 gram chokolade. I dag bruger vi mørk, men du kan også bruge mælkechokolade. Op i en mini-hakker, foodprocessor, blender. Det er ligegyldigt, hvad du har. Så. Og så blender vi igen. Nu smager vi, indtil du får en glat konsistens. Nu smager vi lige. Sådan. Nu skal vi tage den ud. Sådan. Jeg er mega spændt. Det er virkelig lækkert. Sådan laver du hjemmelavet Nutella på under 5 minutter.